der hedder Bundhild Detectives Living, der kommer Andrea, Nicola, Peter. Er det godt eller skidt at være tilbage? Er skidt. Hvor mange år var du dengang? Med 7. Han skrev bare det afsnit af sengen uret. Ja, det er det, der bliver sure. Så ja. Uret. Og så låser de op. Ja. Ja. Sådan begynder bæltet. Er det til bæltet? Ja. Hvordan? Personale kan der bælte på. Så du blev ked af det? Ja, han der på. Bælte. Huren på det. Synes du, han skal låses fri? Hvad? Ja. Ja. Og binde den sammen nu? Ja. Ja. Sådan. Ja.